Yeah. Og så har vi også brug for sådan nogle her æggebeholder, som, fordi vi skal male ægget, og så skal vi tørre her. Og så har vi også brug for sådan nogle malepensler, fordi vi har også masser af maling her. Vi har selvfølgelig masser af maling. Og så har vi også sådan en her malekrukke, eller hvad det hedder. Så skal vi putte maling i. Og så har vi også bilpistol. Og så har vi også sådan noget her blue. Det er bare sådan noget der, ja. Lige til der. Ja. Og så har vi de her øjne. Minions! Lad os bare se, at vi har minions. Så vi har sådan en her. Blå og gul. De minions var. Ja, så ja, lad os bare se, at gå i gang med at gøre det blå. Ja, de der minions, de elsker bananer. Prøv at se. Jeg har sådan en minions på, hvor jeg skal have sjovt. Minions er også rigtig cute. Ja. Så cute. Og de elsker bananer. Wow, den er faktisk meget flot. Synes jeg. Også fint. Synes jeg. Synes jeg. Synes jeg. Og så tror jeg, at det er meget godt. Okay, det her det er noget, det vi kunne lide. Lillebror han tegner også lige her. Nu skal vi lave gul, så det bliver ligesom Minions. Og undskyld, hvis der er nogen, der larmer. Det er bare noget lillebror. Ja. Så nu begynder vi til at lave den der minions. Ja. Så wow. Jeg tror, det bliver meget flot. Wow. Jeg tror, det her, det er Nathans lillebror. Nathans lillebror. Min lillebror. Ja, Peter. Det er Noahs lillebror. Det må være så farve. Åh, jeg har mange. Jeg har blå. for os, og opstå det igen. Farvel alle sammen! Farvel!